Solceller producerer kun strøm, når solen skinner, og det begrænser potentialet. SE Nordic kan i stedet hjælpe dig med at realisere dette fulde potentiale. Hos SE Nordic hjælper vi dig med at tage det næste skridt. Vi kombinerer solceller med batterier og vores intelligente True Green-platform, hvor der kan tjenes penge hele året ved at støtte elnettet. Batteriet gør det muligt at deltage i balanceringen af elnettet hele året, uanset om solen skinner eller ej. Og samtidig sørger vi for, at værdien af din solcellestrøm bevares. Den lagres, når du ikke selv bruger den, og udnyttes, når det giver bedst økonomisk mening. Når vi designer løsningen, sikrer vi, at dine solceller bliver fleksibel døgnet rundt og aktiv i elmarkedet alle årets timer. True Green overvåger, optimerer og byder automatisk ind i markeder som AFRR og FCR, så din fleksibilitet skaber reel værdi, uden at det påvirker din daglige drift. Med SE Nordic får du en samlet løsning med teknik, markedsadgang og drift i én pakke, skræddersyet til din mulighed. Med True Green åbner I ikke bare døren til en grønnere fremtid, men også nye forretningsmuligheder. Så giv os et kald. Vi ser frem til at høre fra jer.